sidste video, der viste jeg, hvordan man lavede en ny kategori på sin hjemmeside, og jeg viste, hvordan man lavede en ny artikel, og den artikel har vi liggende her, og den hedder testartikel. Udfordringen er nu, at hvis man ikke har et menupunkt her, så vil man jo ikke kunne finde den artikel, som vi lige har lavet. Derfor skal vi nu prøve at lave en helt ny menu med et menuelement, som viser hen på vores artikel. Til det så går vi ind i vores administrationsdel, og så finder vi nu ikke indhold, men det menupunkt, der hedder menuer. Her kan man tilføje en ny menu. Her. Vi kan se, at vi i forvejen har to menuer liggende her. En hovedmenu, mainmenu og en sidemenu. Men vi vil lave en helt ny menu nu, som vi kalder testmenu. Det gør man ved at klikke her. Klik. Og vi giver vores nye menu titlen testmenu. Og det gentager vi her. Og det kan vi også gentage her. Vi ved jo, hvad det handler om. Her kan man normalt skrive en lille forklaring til, hvad menuen omfatter. Og så siger vi igen og luk. Og så vil vi se, nu har vi hovedmenuen. Vi havde en sidemenu også tidligere, og nu har vi en menu, der hedder testmenu. Det her kan man stadigvæk ikke se på forsiden. Det her er alene et instrument til at strukturere menuen med. Når jeg nu åbner testmenuen, så vil vi se, at der ikke ligger nogen menuelementer under menuen endnu. Men det skal vi jo have. Vi skal have lavet et menuelement, som peger hen på vores artikel. Og det gør vi ved at klikke på ny her. Vi står inde i menuen og vil lægge et nyt menuelement ind. Klik på ny. Og så får vi lejligheden til at lave et nyt menuelement. Hvis ellers den vil vise os siden, det gør man nu her. Og den kalder vi testområde eller testmenuelement. Det næste vi skal gøre, det er at vælge hvilken menutype vi skal bruge, og her er der en hel del valgmuligheder. Og det mest brugte, det er, at man laver en menutype, som peger enten hen på en enkelt artikel, eller på en hel samling af information, som knytter sig til kategorien. Og i det her tilfælde vil det være den kategori, vi lige har lavet, testkategorien. Og jeg vil for eksempel skyld nu vælge den, der hedder kategoriblok, og det vil jeg forklare bagefter, hvorfor jeg vælger den. Vi vælger altså, at det nye menuelement skal have en type betegnelse, der hedder kategoriblok. Og når vi så kommer tilbage i vores menuadministration her af elementet, jamen så kan vi se, at nu har vi valgt et menuelement, som er af typen kategoriblok. Og det giver os mulighed for at vælge en kategori blandt de kategorier, vi nu har etableret på siden. Og vi har jo lavet vores testkategori, den ligger hernede. Og herover, der kan man så placere menuelementet i den menu, som man gerne vil placere det i. Og jeg ruller lige ned her, og her kan jeg se, at jeg har de tre muligheder, vi nu har på denne side. Der var mainmenuen, og der var sidemenuen, og så den testmenu, som vi lige har lavet. Og vi knytter altså det her element til testmenuen. Og vi vil have, at det skal ligge i testmenuens rod. Der ligger faktisk ikke andre menuelementer derinde nu, men hvis der lå andre, kunne man så lave det i næste hierarkiske trin som et underpunkt til nogle af de eksisterende menuelementer. Men det her skal ligge i roden, og det er publiceret, og så skal man egentlig ikke tænke ret meget mere over det. Jeg gemmer og lukker, og så vil vi kunne se, at vi nu har lavet et menuelement, der hedder testmenuelement.
For at få vist dette element, så skal vi, som vi tidligere har set, lægge menuen ind i et modul, som kan vise menuen. Og det vil jeg gøre nu. For at lave et nyt modul, skal man gå i udvidelser og i det menupunkt, der hedder moduler. Herinde ligger der i forvejen en hel masse moduler, som viser forskellige ting på vores hjemmeside. Nu vil jeg lave et nyt modul, som skal vise vores nye menu. Klikker på ny, og så får man en mulighed for at vælge forskellige modultyper herinde. Og det vi skal bruge, det er jo en modultype, som viser menuer. Og det vælger vi her. Så skriver vi titlen på vores menu-modul. Og den her titel, den vil kunne ses på forsiden af hjemmesiden. Så vi kalder den her for testmenu. Det er altså vores menu, og titlen vil kunne ses på forsiden. Og så skal vi vælge, hvilken menu dette modul skal vise. Og det står jo allerede her, main menu, men det er ikke den, vi vil vise. Vi vil heller ikke vise sidemenu, vi vil vise vores nye menu, der hedder testmenu, i vores modul. Og herover der kan man så vælge, om man vil vise den her titel på forsiden af hjemmesiden. Man kan også vælge at skjule den, så vil man bare kunne se en menu uden overskrift. Men vi vælger at vise menutitlen her på vores hjemmeside. Nu kommer vi så til et punkt, som handler om at styre visningen på vores hjemmeside. Hvor skal dette modul vises henne? Og det gør man her i position. Under position, der bestemmer man, hvor på selve siden, den man kan se, altså placeringen fysisk, om det skal ligge her eller herover i den her side, det vælger man her i position. Og så skal man rulle ned til den template eller den skabelon, som man bruger på hjemmesiden. Og den hedder i det her tilfælde Eats. Jeg skal lige se, om jeg kan finde den. Her har vi den. Og så skal vi vælge et sted på siden at placere vores menu-modul. Og jeg vil lægge det over i sidebaren, altså over i højre siden, faktisk lige her, hvor også den her menu, den her drop-down er vist. Så vi vælger sidebar A, så skal vi også beslutte os for, på hvilken side vores nye menu skal være synlig. Og det gør man under det her faneblad, der hedder menu-tildeling. Og her har vi en liste over alle de menupunkter, vi i forvejen har på hjemmesiden. Og jeg beslutter nu, at jeg gerne vil se vores nye menu på en side, som hedder om os. Så klikker vi her og siger gem. Hvis jeg nu går på forsiden og ser vores hjemmeside her og finder det menupunkt, der hedder om os, så vil vi komme over på den side, der hedder om os, og så skulle vi gerne kunne se vores nye menu. Og den ligger herude til højre, kan vi se testmenu med vores menuelement, der hedder testmenuelement. Hvis jeg nu klikker på vores testmenuelement, så kommer vi over på den side, som vi lige har lavet med den artikel, som vi også har lavet. Her ligger testartiklen, og den ligger på en side, som i princippet viser alle elementer på hjemmesiden, som er knyttet til kategorien testkategori. Til slut vil jeg lige vise, hvordan man kan lave sit menuelement til en anden menutype, eller en menuelementtype, som kun viser enkelte artikler. Vi lukker for vinduet her med modulet, og går over i vores menupunkt her, der hedder menuer, og finder vores testmenu, som jo holder menuelementet testmenuelement. Og hvis vi åbner testmenuelementet her, så kommer vi ind i redaktionsmuligheden for at ændre på dette element. Og som I husker, så havde vi lavet det her menuelement med kategorien kategoriblok. Vi kunne også vælge at lade det her menuelement pege hen på kun selve artiklen. Og det gør man ved at finde en anden menutype, eller menuelementtype,
hvor vi siger, at nu skal menuelementet kun vise hen på selve artiklen. Så vælger man enkelt artikel, og så får man mulighed for, i stedet for at vælge en kategori her, at vælge, så får man muligheden for at vælge selve artiklen. Den hedder testartikel. Og alt det øvrige, det lader vi stå, og vi gemmer og lukker, og går ud på vores forside her, og finder frisker siden op, og går hen under om os, og ser, at vi har stadigvæk vores menu liggende her. Men det her testmenuelement har nogen anden elementtype, som kun viser enkeltartiklen. Vi får så vist artiklen, og hvis der havde været andet, som var knyttet til kategorien, testkategori, så ville det ikke blive vist. Vi ville kun få vist selve artiklen.